Klinsmann ind igen. Ved man aldrig, hvad der kan ske i et EM. Men det har virkelig givet dem problemer. Det kan ikke klippe nu. Er du pessimist? Jamen, jeg er ved at gøre noget inde i bukserne i øjeblikket. Og Klinsmann ind igen. Ved man aldrig, hvad der kan ske i et EM. Men det har virkelig givet dem problemer. Det kan ikke klippe nu. Er du pessimist?